Hej alle sammen, og velkommen til. I dag vil jeg gerne snakke om, hvad det er, som der er sket på min YouTube-kanal, hvorfor jeg ikke har lavet noget i lang tid. Og det er fordi, det ved de fleste jo nok, jeg har været på Holbæks hospital. Og det er fordi, jeg har haft en klappet sammen lunge. Og hvad er en klappet sammen lunge? Det er, at ligesom en ballon, så er der hos normale mennesker, er der millioner eller tusindvis af meget, meget mikroskopiske huller. Men desværre hos mig, så min gen gør, at de der huller, de er måske en lille smule større, end de skal være, så der kommer for meget luft ud, som det gør, at lungen den klapper sammen. Og det er det, som der så er sket med mig. Okay, jeg var så inde i Holbæk, og jeg skulle så opereres derinde. Jeg fik så den her maskine, som I kan se her, med nogle rør, som der så skulle ind i lungen, som der så skulle puste lungen op. Og det gik egentlig fint nok, ingen smerter, ingenting, og jeg kunne godt mærke, det var lidt svært at trække vand og sådan noget, men det var jo fordi, det lungen dem var klappet sammen. Okay, så var jeg så derinde i en stykke tid, i 3-4 dage, tror jeg nok. Okay, hvad skal der så? Jeg fik så en hel masse røntgenbilleder, som der så viste, at jeg manglede 3 cm nu. Men de der 3 cm, det gjorde, at jamen, der gik for lang tid. Den gad ikke rigtigt. Der skete ikke noget. Det var millimeter, at den voksede. Og det var frygteligt. Så de siger, at du skal vente i 7 dage, før du kan blive rykket over til en anden hospital. Altså Odsen. Og det er fordi, de har de bedste læger inden for lunger. Okay, så skulle jeg så vente i de der 7 dage, eller nu havde jeg jo ventet 3 dage, så det var 4 dage, jeg skulle vente. Og dagen er jo ekstremt lange dagen, så det må jeg så sige, der er ikke noget som helst at lave. Så skulle jeg så hentes klokken 6 om morgenen, om torsdagen, okay. Så hentede de mig så, super flinke mennesker, og vi kommer så til Osens hospital. Så kommer vi så der ind, og jeg skulle så have en anden maskine, i stedet for den der gamle en, som jeg kan huske, da jeg var indlagt for 8 år siden. Og så jeg så den helt nye maskine, som jeg så, som I kan se i her, hvor det er, altså den er jo 60% mindre, altså den er jo mikro. Fordi den store, det skal man have en rør ned i, som der så puster luft ind i lungen, og lungen den puster så op. Og den her lille en, den behøvede ikke have det, fordi den havde det indbygget i sig. Så det var perfekt, altså den kunne gå rundt med, og den vejede jo ikke en skid, og så videre. Pragtfuldt. Så skulle jeg så opereres på det tidspunkt, og det var så om torsdagen klokken 1, tror jeg nok, og jamen så kommer vi ned, og jeg fik narkose, godnat, fluff, så faldt jeg så i søvn, og jeg blev opereret. Perfekt! Og så skulle de så lige holde øje med mig hele torsdagen, om det nu fungerede. Jeg havde ikke slangen mere, jeg havde ingenting mere. Perfekt! Eller jeg tror faktisk, jeg havde slangen. Det havde jeg faktisk. Om fredagen, så hiver de så slangen ud. For 8 år siden, så var slangen meget, meget tykke, så det kunne man mærke, når den sluprede ud af lungen. Ulækkert, men sådan er det. Men nu er de blevet også 50% mindre, og det nu siger de, jamen rørene behøver ikke være så store. Så det kunne jeg næsten ikke mærke. Perfekt! Pragtfuld. Så havde jeg ingen rør, og så skulle jeg så ud og gå tur og sådan noget. Men så lige pludselig, der klokken 4-5 stykker, havde jeg det meget, meget dårligt. Jeg havde kvalm, og jeg havde smerter og sådan noget, så de gav mig noget morfin. Jeg havde sidstik og sådan noget, og så kørte de mig så ned til røntgen for at se, hvad er det, som der er galt. Så kom jeg derned, og man skal have en røntgenbillede på den her måde, at man
propper sin brystkasse op af en kasse, og så skal man have den på siden. Den kunne jeg så ikke, fordi det kollapsede. Okay, så kommer jeg så tilbage igen, og de ser så, jamen jeg har noget mørke inde i lungen. Det er ikke fordi lungen er klappet sammen, men det er fordi der er kommet væske der. Okay, så skulle jeg så ned og opereres igen. Og de fandt ud af, jamen jeg havde en halv liter blod inde i lungen. Det var frygteligt at få det vide. Så de opererede mig, og jeg fik en narkose klokken 1 om natten, og jeg vågner op med den her slange i lungen. Og grunden til, at det var sket, det var fordi, en af de der, som operationen den handlede om, jamen, lungen den skulle tapes fast på knoglen på en måde, så at den kan puste sig ordentligt op. Okay. Så kommer jeg så tilbage igen, og de finder ud af, jamen du har fået betændelse i din lunge. Har jeg fået betændelse i min lunge? Oh my god. Så jeg skulle lige pludselig have noget medicin imod det, og der skulle ventes igen 7-8 dage på, at det hele kunne fungere igen. Så jeg var derinde i alt med Holbæk og sådan noget, i 16-17 dage. Det var lige på et tidspunkt med fars dag, hvor jeg røg ind. Så det kan jeg ikke lige regne ud. Men fuck det. Så endelig, lang tid efter, med smerte og sådan noget, og de gav mig også endda noget forkert medicin, som jeg gjorde, at jeg blev kvalt og sådan noget. Perfekt. Og jeg kommer så ud af hospitalet, fordi de siger, jamen du har ikke mere betændelse. Du er faktisk 100% rask. Perfekt. Det var om fredagen. Jeg bare havde en frygt for, at jeg skulle først hjem om mandagen. Okay, jamen så får jeg fat på en taxa, og jeg kører hjem til mine forældre. Og det er så der, jeg er lige nu. Alt i alt med det her hospitalshalløj, så har det været meget frygteligt. Men samtidig så har det ikke været lige så frygteligt for 8 år siden. Jeg kan sagtens mærke, at der er sket nogle ting. Og jeg vil gerne lave en anden video, hvor jeg fortæller nogle af de frygtelige ting, som jeg oplevede, fordi ellers bliver den her video alt for lang. Så part 2 kommer der også. Men alt i alt, så er jeg glad for, at det har taget så kort tid. Og det har ikke været, det har været smertefuldt, 100%. Men for 8 år siden, det lå jeg derinde i en måned og 2 uger. Så det var frygteligt. Det var endnu mere frygteligt at være derinde. Og I kan lige se nogle billeder her, hvor det hvordan det hele ser ud nu med på siden og sådan noget. Jeg skal have fjernet de snore, som I kan se her på mandag. Perfekt. Så alt i alt, den her rejse, den har været ubehagelig. Og ikke sjov. Også fordi den, jeg havde i forvejen problemer med, at det min mor, hun var blevet syg og sådan noget. Det har også påvirket og sådan noget. Men det er også blevet meget, meget bedre. Men det har også gjort, at jeg har ikke snakket med folk. Jeg har ikke snakket med Mads. Jeg har ikke snakket med Sara. Jeg har ikke snakket med Christian. Og jeg kan godt mærke, at det føles simpelthen så bizart, alt det her. Men nu håber jeg på, at alting kommer til at køre meget, meget bedre. Også på grund af corona. Det har også påvirket rigtig, rigtig meget. Så lige nu vil jeg bare gerne have det hele kørt på spor igen. Så der er en eller anden sted ikke så meget at sige mere om alt det her. Tusind tak fordi I så med. Husk at like og subscribe. Det vil hjælpe mig utrolig meget. Og nu vil vi se, hvordan fremtiden bliver. Jeg havde lavet faktisk en video med Rick and Morty. Spil, som der var udkommet, som jeg gerne ville have flagt op, men nu er det jo 2 uger siden, den blev lavet. Så jeg nu må jeg lige se, hvordan det kommer til at gå. Så ja, I må have det pragtfuldt, så farvel.